Vi skal alle sammen ned på samme level. Nørd. Tænk hvis alle mennesker bare gik over for rødt. Det er mig, der har. Nej, det er det brune punkter. Kan du ikke bare holde de Jeg så soler den i fra? fredags. Nå. Tænk hvis alle dem, som bare gik over for rødt. Fordi der er jo de der gange, hvor man tænker, der er jo ikke nogen biler, så jeg kan lige så godt gå over. Men tænk, helt seriøst, tænk hvis det var, at alle gjorde det, så var der jo ikke nogen til at gå over for grønt. Min tur. Tænk hvis alle mennesker var homoseksuelle. Så var der ikke nogen, som der sådan fik børn, og mindre der var en sæddonor, men der var jo nok ikke særlig mange, der. Så ville det da jo slet ikke være nogen hetero. Tænk hvis jeg slap for at gøre det der. Det er din tur. Tænk hvis jeg ikke var så syg i hovedet, jeg gik med til det her. Jeg vil have med i løn. Det vil jeg også. Hvem er egentlig vores chef? Din mor. Jeg vil gerne sige. Jeg vil også gerne blive. Jeg vil gerne blive, jeg vil bare med i løn. Jeg er glad. Du er altid glad. Ej, det er så fedt. Det er sygt. One day I'll fly away. And then everything broke. Again. Pretty much. Leave all this to you.